RideAway.com. Hvor svært kan det være at vinde 250.000 kroner ved hjælp af 12 blyanter, en jojo, 7 glaskugler, 3 balloner og toastbrød af libitum? Se med i det perfekte minut i morgen kl. 20 og på viaplay.dk. Hyundai i40 præsenterer det perfekte minut. Jeg har en kort, men trist besked. Jeg tænker, hvad helvede handler det om? Du er færdig som vogter. Situationen er lige pludselig forbedret. Vogternes Ø. Søndag kl. 20 på TV3 og på viaplay.dk. I morgen kan du se den dejlige Scarlett Johansson og Ewan McGregor i action-thrilleren The Island kl. 21. Den bliver efterfulgt af Godzilla 23.25. Lige nu er det også filmtid. Kim Basinger bliver kidnappet, og det er op til Ryan at redde hende. Her i Final Call.